situation. Tak for, at jeg må komme indenfor i den her ret kolde hestestald, skal lige, eller hestehal. Ja, ridehal. Kan du fortælle lidt om, hvad det egentlig er, pigerne bag os er i fuld sving med nu? Ja, altså vi har springning. Det er torsdag, og torsdag er altid springdag. Så der har vi en masse springhold. Og lige nu, der er nogle af pigerne ved at bygge banen. Der er dem, der rider som nogle af de første, de bygger banen, og dem, som rider som nogle af de sidste, de tager banen ned. Okay, fordi det tager jo lidt tid. Det er teamwork. Hvor vigtig er disciplinen? Altså, herude på Søbergård, der rider vi jo militær. Og militær, det er en triathlon inden for ridning, hvor man rider dressur, altså det her fine, pæne ridning. Så rider man ridebanespringning, som er det, vi skal træne i dag. Og så har vi så terrænspringning, som er det, vi rider udenfor. Og springer udenfor. Det kan vi jo så ikke gøre lige nu. Så, eller hvad? Nej, ja, altså for det første, så kan jorden være, jeg tænker lige nu, at den ved at være frossen. Så lige nu er det rigtig lidt svært, men så kan det også, at hvis den er formudret eller for våd, så det er mest om sommeren, vi træner. Så nogle gange om vinteren, så tager vi nogle af terrænspringene herinde i ridehallen, og så træner vi herinde. Okay, ja. Så det kan lade sig gøre. Ja. Det er jo en, altså, nu snakker jeg lidt med pigerne i stallen, inden vi kom herind og sådan noget. Det virker til, at de skal være rimelig disciplineret også. Det skal man, ja. Og det er faktisk noget af det, vi prøver at lære pigerne her. Vi har jo også et par drenge, der rider herude. Der er flere af dem, der rider, rigtig mange af dem, der rider flere gange om ugen. Og de har det, der hedder en part, hvor man får undervisning to gange om ugen som minimum. Og så har man en dag i weekenden. Derudover så er de så med til at passe hesten, og det er helt, og det er hele vejen rundt. Altså de skal lære at strile. Man kan ikke bare få en part her. Man skal kunne strile og sadle op, ikke? Men derudover så er man også med til at passe boksen. Man er med til at fodre, man er med til at lukke ud, man er med til at lukke ind, fordi rigtig mange har jo en drøm om at have deres egen pony. Så det er sådan et første step, inden man skal have den store pakke. Og jeg vil sige, at nogen bliver på den pakke. Altså, der er nogen, der finder ud af, at det er rigeligt, det her. Ja, det er det altså. Så. Nogle af pigerne snakker, men de kommer helt inden fra København af. Ja. Så er jo brændende lidt godt, eller? Ja, det skal man. Altså, det er jo rigtig flot, at ikke mindst forældrene gider køre dem herop og hente dem igen, ikke? Men det er simpelthen, fordi vi tilbyder det, der hedder militær. Og der er ikke særlig mange steder, man tilbyder det her i Danmark. Så hvis man vil det, så bliver man nødt til at køre langt. Men heldigvis er forældrene også gode til at skifte til at køre og hente og sådan noget, ikke? Men altså, det er minimum tre gange om ugen, det er her, og de fleste er her fire gange om ugen. Så det er hobby, hva'? Det er det, ja. Så, nu, det der med at have en part, hvis jeg husker min hestespor rigtigt, så er det en andel af en hest. Ja, det er det. Så har man en del ansvar.
ja, så har man det her ansvar, altså en del af ansvaret. Og det, der er i det, det er blandt andet, at man skal være med til at passe dens boks. Ja. Og det er lidt svært, hvis man kommer helt langt fra København. Jo, men så gør man det i weekenden. Oh. Vi gør det så i dagene, i hverdagen, ikke? Og så i weekenden, så er man så på det, der hedder staldteam her hos os. Og der er så nogle af pigerne, der arbejder sammen. De er en 4-5 på sådan et staldteam. Så der altid er en af de store piger, og hvor nogle af dem har jo været her rigtig, rigtig mange år, som ligesom har ansvaret for det her staldteam, det kører. Og så de andre piger, de lærer så at hjælpe til, og hvad vil det sige at ordne en boks og trække hestene ud og ind på folden, fordi der er sådan nogle helt sikkerhedsmæssige ting i det, altså at man får trukket dem ordentligt ind på folden, man får trukket dem rigtigt ud, fordi nogle gange, når man skal trække ud, så står der måske nogle heste i forvejen på folden, ikke? Så hvordan skal man lave det? Så det er sådan... Ja. Altså, så man skal også ligesom have lidt, kan man sige, håndesnille på det her med, ja. At det er jo dyr, man har med at gøre. Ja, men det er jo det, der er spændende. Altså, det spændende er jo, at du skal hele tiden have det her samarbejde til at køre. Ja. Og det er jo det, der er så fantastisk for ridning. Og det er også derfor, man lærer hver dag, man er ude at ride. Fordi væsenet kan jo have dårlig humør eller godt humør, eller være lidt mere livlige. Eller, det kan det godt. Ja, altså faktisk med sådan en vejr, som vi har nu, hvor solen skinner, og der er frost, der kan der godt være lidt gang i dem. Der, ja, hvor hvis det er sådan lidt kedeligt vejr, så kan de godt være sådan lidt, nå, ikke? Altså, det virker nu ellers redeligt nok. Altså, det er jo nogle heste, de må jo være vant til lidt af vejret, ikke? Ja, men det er de også. Altså dem, vi har bagved nu her, det er dem, der går med i rideskolen, og det hold, vi starter med, det er nybegynderholdet, ja. Og det er dem, der skal til at lære at springe, så de rider jo på nogle af de rolige ponyer. Ah, okay. Ja, og så stille og roligt, så graduerer vi op. Og så kommer der nogen, der er på lidt mere livlige pony her. Og så til sidst, så er der nogen, der rider på hesten, ikke? Jeg har hørt, at en af hestene er 25 år gammel. Ja. Ja, altså meget apropos så jeg, at en af tv-kanalerne har et program i aften om svindel med hestehandel. Og jeg vil nok sige, at den der er jeg nok blevet snydt lidt. Nej. Ja, jeg troede, det var en pony på 12 år, jeg købte. Og den er frisk og det hele, så jeg har ikke nogen skrupler over, om den er 12 år. Men så har vi fået ordnet tænder på den, fordi jeg synes, der var sådan lidt, åh, den spiser ikke ordentligt, og hvorfor tager den ikke på? Og så har jeg haft to tandlæger til at kigge på den. Og de siger altså, at den er mellem 25 og 32. Så det er en gammel svend. Og så min første indskydelse var, at så må jeg lade handlen gå tilbage. Ja. Og det ville sælger også gerne, fordi hun havde købt den fra et andet sted, så hun var jo også blevet snydt. Ja. Men så på den anden side, så tænkte jeg, ej, altså han har det jo godt her. Måske skal vi tage lidt mere hensyn til ham. Men han skal jo ikke over i et hjørne stå, fordi det er han simpelthen for frisk til. Altså, der er lidt krudt og ballade i ham. Men selvfølgelig er han en af dem, som så går på nybegynderholdet, hvor man ikke springer så højt. Okay. Altså, de der gamle cirkusheste, som er vant til at være i gang, de dør faktisk mere af at blive sat over et hjørne og ikke blive brugt. Eller bare være...
eller bare være det, man kalder en foldbums, ikke? Som bare står ude. Og, ja, men det er dem, som ikke rigtig bliver brugt til ridning. Jamen, altså, jeg synes jo, det er en fantastisk sport, og jeg kan ikke forstå, at man ikke bruger noget mere, fordi heste er de bedste samarbejdspartnere, der findes. Hvis du er i dårlig humør, så bliver du altid godt humør. Hvis du har lidt for meget energi i kroppen, og det har vi jo nogle børn, der har, altså jeg kalder dem krudt i røven, ungerne, ikke? Hvis de er sammen med en hest på en eller anden måde, så slapper de af, og der er simpelthen også nogle impulser, når vi kommer op og sidder på en hest, som går ned fra benene, vi sidder med på hesten, og op til hjernen, som så gør, at vi slapper af. Og det er det, jeg synes, der er det spændende. Og jeg synes også, det er spændende at lære nogle dedikerede unge at blive gode til noget. Og det er sådan set ligegyldigt, hvad niveau de er på. Altså, nogle af vores rideskolehester har jo gået DM og EM. Men det er ikke vigtigt for mig. Altså, det, der er vigtigt for mig, det er, at der er nogen, der gerne vil. De skal kunne ud, ja. Ja, altså, og det er sådan set, om det så er nede på det laveste niveau, eller er vi oppe på topniveau, selvfølgelig er det sjovt, når vi er ude til de meget, meget store stævner. Men det er også sjovt at have en flok unger og forældre med, og få det her, hele det her samarbejde til at fungere. Og det kan være lige så udfordrende i forhold til forældrene, som i forhold til ungerne, ikke? Fordi ungerne, de er vant til at høre efter, og de er jo meget sådan, de lytter, hvad man siger. Hvor forældre kan godt nogle gange have deres egen mening om tingene, og så må vi lige nogle gange fortælle dem, nu er det altså en hest, jeg er med at gøre, og ja, vi skal lige huske det også, ikke? Så, og det er jo også lidt et spørgsmål, tænker jeg om tit, når man er forældre, at man også ligesom skal gøre sig overvejelser om, hvor forpligtende det faktisk er, ikke? Jo, helt klart. Det er lidt andet end måske badminton, fordi du... Det er ikke kun... Nå jo, men det er også altså bare sådan noget som at... Og være heroppe. Altså for eksempel, når man går til springning her, der skal være en forælder her, der kan tage ansvar. Fordi hvis der sker noget, så skal det ikke være mig, der står og tager stilling til, om der skal ringes efter en ambulance, eller om et barn skal føles på skadestuen eller noget. Det skal være en forælder. Fordi vi har forskellige niveauer for, hvornår er det vigtigt. Altså mine børn, jeg har jo også to børn, og de er jo faldet af massevis af gange, og hvor vi sådan ligesom bliver enige, ej, vi behøver ikke køre på skadestuen, for vi ved jo godt, hvor lang tid det tager dernede, ikke? Og det har de så overlevet med, hvor nogle andre børn, de kan måske ikke... Altså, der er det vigtigt, at de kommer afsted på skadestuen. I starten kan forældre godt være lidt nervøse, men det kommer der. Altså, kan du sige, for at berolige lidt? Jamen, jeg tror mere, at forældre finder ud af... Jeg vil hellere vente om at sige... Jeg siger jo altid til forældre, man skal falde af for at finde ud af, at man ikke dør. Altså,
Og det er egentlig ret vigtigt, fordi så hvis man bare falder rigtigt af, og det er noget, vi træner her i klubben, altså vi har sådan nogle dage, hvor vi træner faldteknik sammen med gymnastikforeningen dernede. Så de lærer at falde rigtigt af, fordi vi kan også vælge på cyklen, ikke? Vi kan også være ude på isen, men der sker jo som regel ikke noget. Ja, ikke? Altså, alt kan jo ske, ikke? Men vi overlever. Nu så jeg jo, I ligger jo også ud til noget vej og sådan noget, og jeg har lagt mærke til faktisk tit, der er ridepiger, der rider sådan lidt, og skal krydse veje og sådan noget. Hvad? Det må være noget med, I skal også til at både lade heste og piger lidt om det, ikke? Jo, altså, men det er også en del af pakken herude, ikke? At selv og roligt, når vi synes, at nu er der lidt styr på tingene, så tager vi dem med at ride, så tager vi dem med ned på Søborg Sø og rider stille og roligt tur dernede. Når de så bliver lidt mere rutineret i at styre hestene, jamen, så kan vi tage dem med, så kan vi smide mine trailer og så for eksempel køre til Gribskov og så ride med dem derude. Okay. Men der har vi forskellige niveauer. Altså, det er sådan lidt, kan du galopere eller kan du ikke galopere? Kan du galopere lidt hurtigere eller lidt langsommere, ikke? Ja. Så der har vi forskellige ture til de forskellige niveauer. Hvis man sidder derhjemme og er lidt nysgerrig, måske har en pige, der snakker lidt om det. Sådan, altså, hvordan kommer man derude i kamp? Jamen, det er bare ringe til mig, skrive til mig. Men er det ikke frygteligt dyrt også? Jo, altså det er en dyr sport, men samtidig så tænker jeg også bare, altså her hos os, det kan godt være, at man går til ridning en dag om ugen eller et par gange om ugen, men man må være her hver dag. Altså, ja, så der er ikke noget begrænsning i, hvornår. Altså man går ikke bare, ligesom man måske går til badminton en time et eller andet sted. Herude, der kan man være hver eftermiddag og i weekenderne også. Det kan jo nærmest fungere lidt som et fritidsklub. Ja, men altså jeg vil også sige, før i tiden, hvor at ungerne fik tidligere fri fra skole, der var der nogle gange, at de skulle tage et valg, om de ville gå i fritidsklub eller gå til ridning flere dage om ugen herude. Ikke? Nu går de i skole til ret sent, så nu er det blevet lidt anderledes. Men der er rigtig mange, lige snart de er fri fra skole, så cykler de herud, og så er de herude, og så kommer forældrene og henter dem. Okay. Kræver det, at man i det mindste køber noget rideudstyr til dem? Altså, man kan altid komme og ride og lige prøve det. Og vi har udstyr, vi har ridehjelm, vi har sikkerhedsveste. Men jeg synes, hvis man gerne vil gå til ridning, så er det faktisk rigtig godt at have nogle ridebukser. Fordi at ridebukser, de er jo lavet, så man kan sidde lidt godt fast i sadlen. Og de er også lavet, så man ikke bliver gnavet. Altså hvor hvis du har almindelige bukser, så er der jo en syning indvendigt, og det er der ikke på ridebukser. Så det er sådan. Men i dag er ridestyr, det er ikke lige så dyrt, som det var før i tiden. Altså man kan få det i mange forskellige prisklasser. Jeg sidder og tænker lidt på en hjelm for eksempel. Ja. Det er noget, man bliver nødt til at... Ja, men altså vi har masser af ridehjelme. Og så kan man låne? Ja, så låner man lige til at starte med, ikke? Og det tænker jeg rigtig mange ridesteder har. Det er samme, okay. Ja. Så på den måde, det skal i hvert fald ikke være det, der sætter begrænsningen. Nej. Og så ridehjelm kan du jo købe fra, jeg tror, de billigste koster 800 kroner, og de dyreste koster jo til 12.000. Mm. Men det har jo ikke noget med sikkerheden at gøre. Altså, det har noget med designet at gøre, og hvor meget bling-bling man vil gerne vil på, ikke? Jo. Det er meget modig i hestesport. Ja. Nå, er der det? Ja. Ja, det ser ellers ikke så moderne. Det er jo sådan med gummistøvler og lidt. Ja, men det har nok noget med, at man lige skulle være lidt praktisk, og så har man ridestøvler på. Og jeg siger jo altid til pigerne herude, gummistøvler på, når vi er ude på marken, og ridestøvler, dem har vi på, når vi sidder på hesten, og ikke før. Okay. For de ridestøvler er rigtig dyre, og dem skal man passe på, fordi det er læder. Okay. Og de kan ikke tåle fugt og alt muligt andet. Nej. Så jeg øvrigt også i standen, at pigerne de var i fuld gang med at give dem nejlak på hesten, eller jeg ved godt, det ikke er nejlak. Det er hårolie, de giver dem på. Hårolie? Ja, og det er simpelthen for at tage hånd om den, altså gøre noget godt for de her. Sådan som vejret er nu, kan hårene faktisk godt tørre godt ud. Så kan man give dem noget olie, og så kan det være godt for håren. Og så er det til at mere strile dem? Ja, det skal man jo. Præcis, det er jo en del af det. Og hvis man står og striler en hest, så man kan aldrig være stresset. Ja. Fordi stille og roligt, så kommer roen til en. Det er jo military, I har specialiseret i, hvis det ikke er forstået. Ja, ja. Hvorfor skal det lige være military? Jeg tror bare, det var der, jeg landede en gang. Ja. Altså for mange, jeg har jo selv reddet militær. Okay. Nu redder jeg mere jagter. Men jeg kan godt lide militær, fordi du har alle tre discipliner. Ja. Og det gør det meget altid i træning, du har. Hvor at hvis du kun rider dressur eller kun rider ridebanespringning, så kan det hurtigt blive, at det er det samme, du laver hele tiden. Ja. Og jeg tænker, det er rigtig godt for vores heste, altså vores ponyer, der går med i rideskolen, fordi så laver de også noget forskelligt. Ja. Og så vil jeg også sige, dem, der har lyst til at være her, altså det er dem, der gerne vil ride militær, mange af dem, og det er sådan lidt seje barn.
Altså, fordi man skal have lidt mod for at ride militær. Det er lidt mere voldsomt end det er, man skal være lidt mere modig, i hvert fald. Ikke? Selvfølgelig træner vi, altså vi starter jo helt ned på bunden, og så stille og roligt bygger vi op. Og rigtig tit sker der jo det, at når man kommer op på et vist niveau, så får man sin egen pony eller hest. Ikke? Fordi ja. Så må vi ligesom sige, jamen, så kan vores pony og hest ikke være med mere, vel? Så kan man selv tage skridtet. Ja. Okay. Så, ja. Så er det, det begynder at blive dyrt. Ja, så kører. Men det siger vi jo altid til alle. Når de køber første pony, så siger de velkommen i de fattiges klub. Ja, og så kører showet. Det er ligesom bådearne. De siger, der er kun to glædelige stunder som bådearne. Det er, når du køber båden, og når du sælger den. Ja. Det er lidt det samme med heste. Nej, og, det er en glæde hver dag. Ja, jeg tænker, ja. Fordi de er jo, ærligt talt, de er jo søde. Ja, jeg tænker, at pigerne elsker jo deres dyr. Og det kan godt være, at de kun har part på dem. Men her hos os, det er jo den samme, de rider på hele tiden, dem, der har partrytter. Ja. Så for dem er det jo nærmest deres pony. Og der har vi også, vi har jo lavet en kontrakt, og der står simpelthen, at de skal passe dem og strile dem og klippe dem og vaske dem og pusse deres udstyr og sådan noget. Ikke? Så det er jo ligesom at have sin egen pony. Bare lidt på deltid. Jeg siger tak for at komme, fik lov til at komme forbi. Og det var dejligt, mand. Ja, det er velkommen. Thank you.